Velkommen til Absalons Stemme, en podcast produceret af Professionshøjskolen Absolon. I podcasten her kan du få faglig inspiration og perspektiver på udvikling af uddannelser, undervisning og fremtidens velfærdsprofessioner. Mit navn er Michel Winkler, og i det her afsnit har jeg inviteret to af Absalons forskere i studiet til en snak om studerende i forskning. Herunder, hvordan vi som uddannelsesinstitutioner inddrager dem, og om der er potentiale for at tænke studerende ind som reelle forskningsressourcer. Ej, hvor vil jeg ønske, at min opgave kunne bruges til at gøre en forskel ude i virkeligheden. Det ønske om, at de opgaver og projekter, man kaster blod, sved og tårer i, rent faktisk vil kunne få betydning for andre, har langt de fleste studerende haft mindst én gang i deres studietid. Et nobelt, men naivt ønske, vil nogen måske sige. Men er det nu også det? Hvert eneste år, semester og måned producerer danske studerende på videregående uddannelser tusindvis af projekter og opgaver. Bag de mange studenterproduktioner ligger timevis af research og indhentning og analyse af empirisk materiale. Kan det virkelig være rigtigt, at alt det arbejde kun kan bruges som redskaber til at fuldføre læringsmålet for en øvelse, et modul eller et semester? Er de studerendes akademiske arbejde bare ikke på det niveau, der gør, at, øh, gør det anvendeligt i forskning? Eller sidder vi som uddannelsesinstitutioner så fast i traditioner og forestillinger om, hvad god forskning er, at vi går glip af mange ressourcer til forskning ved ikke at inddrage de studerende mere? For at få svar på de spørgsmål øh, og få en bedre forståelse af, hvilken rolle studerende har haft og kan få i forskning, er jeg taget til vores campus i Roskilde for at tage en snak med to af mine dygtige kollegaer, som her i Absalon beskæftiger sig med netop studerende i forskning. Ved mikrofonerne i dag har vi docent på Center for Skole og Læring, René Bøger Christiansen, og lektor på vores pædagoguddannelse i Slagelse, Mikkel Snore Vilms Bøjsen. Velkommen til jer begge. Mange tak. Tak skal du have, Mikkel. René, vil du ikke starte med at fortælle lidt om, hvad sådan en docent på Center for Skole og Læring beskæftiger sig med her i Absland? Jo, det vil jeg gerne. Altså center for Skole og Læring er et center, som har folkeskolen og lavedansen, som sit genstandsfelt. Og det vil sige, de forskningsaktiviteter, som vi beskæftiger os med i Center for Skole og Læring, handler om primært om folkeskolen og om læreruddannelsen. Øhm, øh, og i min stilling som docent øh, arbejder jeg i et forskningsprogram som er optaget af at udvikle undervisning og uddannelse understøttet af digitale teknologier. Det er et af vores tre forskningsprogrammer. Vi har et for fagdidaktik også, og et for uddannelsesmobilitet, og jeg så sad i det første. Jeg sidder i det første, og øh, så arbejder jeg også med sådan general forskningsledelse i vores center, fordi jeg er forskningsleder. Mm. Og derfor også optaget af nogle, kan man sige nogle lidt mere brede gennemgående problematikker, som for eksempel den udfordring vi sidder har Øh, omkring i dag. Mm. Og Mikkel? Jo, altså jeg arbejder både med forskningsprojekter og, øh, og med undervisning, og øh, jeg er fra pædagoguddannelsen, som du også nævnte før, og øh, mit virke handler meget om øh, skoler og, og daginstitutioner, men vi har selvfølgelig også en for Center for Pædagogik mange andre områder, specialinstitutioner og bosteder med mere, som vi interesserer os for. Og øh, mit arbejdsliv ser meget ud på den måde, at jeg på den ene side underviser, og der forsøger jeg så vidt muligt at få studerende med i forskellige typer af forsknings- og udviklingsprojekter. Og ellers så sidder jeg med de øh, forskningsprojekter, som jeg er en del af, eller også så sidder vi og prøver at øh, tegne og skitsere nogle nye øh, forskningsprojekter og lave ansøgninger så osv. Så det er sådan øh, typisk mit arbejdsfelt og det, jeg arbejder med. Mm. Yes, her til at starte med, så øh, kunne jeg godt tænke mig, at vi øh, får defineret forskning i den kontekst, som vi snakker om det her i dag. Øh, og, øh, og der øh, kan I ikke prøve at sætte nogle ord på, hvordan det er, vi forstår at arbejde med forskning på professionshøjskolerne. Det kan vi sagtens. altså, og, fordi at det, når jeg siger sagtens, er det fordi der sidder to folk her, som du vil kunne få to svar for. Hvis du spørger nogen andre, vil du højst sandsynligt... Det vil jeg mene, få nogle andre svar. Men, men jeg har lige lyst til at lige, øh, øh, elaborere lidt over på dit spørgsmål, du startede med at stille, mm -hmm. Michel, med, med de her studerende, der sidder med den her frustration her. Og det er sådan set ikke for at tage brødet ud af spørgsmålet, fordi det er faktisk et ret vigtigt spørgsmål. Men jeg tænker lige præcis det, at studerende sidder med ny viden, måske. Det ser vi også eksempler på. Senest har vi gjort det i en område, så vidt jeg husker, Mikkel, i pædagoguddannelsen, at nogle studerende opfinder noget, finder en eller anden, altså for, for at gøre praksis bedre. Det er det, der simpelthen sker nogle gange i, i uddannelse af de her velfærdsprofessioner, fordi vi arbejder tæt med den her praksis, der er ude, når man er pædagog, eller sygeplejerske eller fysioterapeut, eller lærer, eller hvad man, hvad man nu er. Men det er ikke kun... En udfordring for forskningen, øh, som jeg repræsenterer i, i, i mit center, det er en udfordring for professionen, det er en udfordring for uddannelsen, det er en udfordring for Absalon. Det er ikke en få fo forskning og udviklingsudfordring alene, at studerende øh, går rundt og får øh, gode idéer, laver spændende opgaver, og nogle gange opfinder noget, måske nogle gange også får en pris for det, øh, øh, som, som rækker ud over, øh, at de har lavet en god bachelor, eller hvad, hvad det nu kan være. Men der rent faktisk er altså, innovativt potentiale, til stede øh, i vores, øh, hos vores studerende, at det er en udfordring, som vi naturligvis skal arbejde med i forskning og udvikling, og det skal vi tale om her nu, men det er jo også en udfordring for undervisningen, det er en udfordring for studiemiljøet, det er en udfordring for hele Absalon som organisation og hele vores sektor, øh, at vi skal blive bedre til at understøtte det, øh, jeg, jeg vil ikke at sige kreativ, det innovative potentiale, som, som der ligger hos studerende og som er bliver særligt tydeligt, tror jeg, øh, i, i forhold til velfærdsprofessionerne. Fordi når det virker, så er det meget tæt på arbejde, det er, at man opfinder... En eller anden lille ting, som gør, at noget bliver lettere i at arbejde med ældre, eller arbejde med børn, eller hvad det nu kan være. Man opfinder et nyt lærermiddel, og finder på et nyt lærermiddel, som kan nogle ting. Og det skal hele vores system understøtte. Så det er ikke kun, at forskningen skal føle sig særlig forpligtet til at understøtte de her kreative studerende og innovative miljøer, man kan opstille. Det er hele organisationen herunder, selvfølgelig også. Så udfordringen er ikke, at det ikke kan anvendes i praksis, og at man ikke kan se hvor hvad skal man sige, de studerendes innovationer eller gode idéer kan bruges, end det er i virkeligheden at få sat strøm til det efterfølgende? Eller hvad? Ja, og ja, ja, det, det vil jeg sige, at få det implementeret som en del af vores kultur og en del af vores historie osv., mm. og det tror jeg sådan set det ikke, det, det her siger jeg sådan set ikke, fordi jeg ikke mener, at det er det, der er ved at ske, men man skal bare tænke på, at vi er en relativt øh, øh, ny sektor, altså vi har jo kun 11 år på banen, mm. og i forhold til, til forskningsdelen af den sådan set kun otte øh, år, Æ, så, så vi er også hele tiden, kan man sige, i formation. Æ, hvad er det for en type institution, vi, vi, vi skal have i det hele taget, altså professionshøjskolerne? Hvad, hvad, er, de, hvad er de gode lærerbøger? Hvad, hvordan, hvordan skaber man den gode pædagog? Hvordan, altså det, det har vi jo altid diskuteret, kan man sige, sådan set, også dengang vi var seminarier. Øh, i, i gamle dage, hvad er den gode lærer, hvad er den gode sygeplejerske osv. Men, men i dag, hvor vi har nogle større miljøer, øh, har vi bare nu fået mulighed for at diskutere nogle nye øh, altså problemstillinger, og dermed også erfaringsopsamlet øh, på en, en, en meget mere systematisk måde. Men, men det tror jeg ikke er sat i system endnu, og vi har heller ikke særlig lang erfaring for det. Men potentialet ligger der, og vi samler dem jo også, og vi gør jo også noget øh, ved det her, men det er en institutionel og en sektorudfordring, og ikke en forskningsudfordring alene. Vil jeg, vil jeg hæve det. Altså. Jeg kunne også godt tænke mig lige, i forhold til dit spørgsmål, med, med hvad det er for en type forskning, vi sådan bedriver, eller skal bedrive, knytte øh, en kommentar til det, fordi vi har jo den her krav om, at vi, vi skal lave anvendelsesorienteret forskning, og det handler jo om, at man har en tanke om, at den forskning, vi laver, skal komme nogen til gavn, og det virker jo som et ret oplagt krav, men det der med at lave anvendelsesorienteret forskning er faktisk ikke nødvendigvis så enkelt, som det lyder, fordi at der ligger nogle forståelser i det, der handler om, at man for eksempel kan udvikle nogle nye metoder, som er så gode, at man så bagefter kan bruge det over hele landet eller over hele verden, og det på den måde kan, kan skabe værdi ud i professionen, eller man kan skabe en sikker viden, som man kan bruge overalt og til alle tider. Og vi oplever jo hele tiden, at der er forbundet rigtig mange begrænsninger i forhold til anvendelsesorienteret forskning. Og det vil sige, og det tænker jeg bliver relevant også til den samtale, vi skal have nu, Altså en, en af de store udfordringer, det er jo blandt andet, en ting er, om, om, om noget, man udvikler, kan bruges andre steder. Det kan man sige, det, det, det kan være vanskeligt, fordi at situationer er forskellige, og miljøer er forskellige osv. Men et andet problem er jo det der med, at der bliver udviklet forskning, der så ikke bliver læst af nogen, og ikke bliver brugt af nogen. Mm. Og der kan man sige, at i den her sammenhæng, bliver involvering af studerende særligt betydningsfuldt, fordi at de studerende på den ene side, når de er med i forskningsprojekter, så at sige, allerede der bruger forskning som metode eller logik til at skabe en bedre praksis i, i, i den sammenhæng, som de nu er i. Og på den anden side, så bliver de også ambassadør for forskning, altså øh, forskning bliver brugt simpelthen. Ikke? Og Nej. det er jo også det, når vi snakker om videnscirkulation. Ikke? Hvordan får vi en viden til at plante sig og, og gøre gavn? Og der, der, øh, der opnår vi altså en helt anden vej. Hmm. Øh, så mod... så det, man vil opnå en, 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 en dybere forankring af den viden, ja. man så producerer i forskningsprojekterne, ja. Ja. fordi det så kommer ud på skuldrene af, af de studerende, når de kommer ud i praksis? Nemlig, og, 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 og egentlig også en aktuel værdi, altså en værdi lige nu, når vi skaber mm -hmm. forskningen sammen, så kan man sige, vi ved aldrig rigtigt, hvad der vil ske med den forskning i fremtiden, men vi ved i hvert fald, at lige nu, så skaber vi en viden hos nogle folk, der er involveret i den her forskning. Ja. Jeg ved, at da vi snakkede lidt sammen her før, vi tændte for mikrofonerne og optageren, så ved jeg, at I begge to har sådan en, en, et billede af sådan en forskningsskala, hvor vi kan placere den her type forskning som anvendelsesorienteret forskning, som vi bedriver her på, på professionshøjskolerne, på sådan en skala i forhold til, til forskning som generelt et mere bred, bredt perspektiv. Kan I ikke prøve at forklare det? Der, der er jo rigtig mange ting, der er ude at gå, når vi taler et begreb som forskning. Vi kan jo prøve at, at forsøge at, at, at dræbe nogle af dem, og så måske bringe nogle af de andre til en til lidt, lidt roligere stad. Um, altså en af de ting, der for eksempel er, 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 er sådan vidt udbredt mange steder, det er ideen om, at man laver grundforskning på universiteterne, og så laver man anvendt forskning på professionshøjskolerne. Altså allerede der er vi ude i et udfører, fordi det er en, en voldsom nedskrivning af universiteterne. Mm. Altså ja, universiteterne laver grundforskning, men de laver bestemt også anvendelsesorienteret forskning, og sidder også og nikker her. Så alle de, vi har jo samarbejdspartnere på alle universiteterne, mm. og det er jo folk, der arbejder ligesom os. De har jo den samme uddannelse som os, vi har vi har taget vores øh, forskeruddannelse sammen med dem øh, og så videre. Øhm, eller er, haft det, dem, er det ligesom polerne på, øh, jamen på nej, den skala Nej, måde? det det er, det er det er det sådan set ikke men altså, den den først skal man aflive den ja. øh, fordi og i øvrigt så tror jeg heller ikke at der der er ret mange der sådan tager ud i felten med henblik på at lave anvendelsesorienteret eller lave grundforskning. Nogle gange kommer man til Quote on quote, til at gøre det ene og havde regnet med det andet og omvendt. Altså det er simpelthen en, en mærkelig skældning, og det er en voldsom nedskrivning af universiteternes aktiviteter mm. at sige, at de gør det ene, og vi gør det andet. Mm. Men det mm. findes, det findes øh, i rigtig mange miljøer, herunder også øh, i i i professionshøjskolesektoren Det er den første, den skal i hvert fald aflives. Det handler jo sådan set rigtig meget om, hvordan man metodisk arbejder. Hvad er det for nogle metoder, man sådan set øh, bringer i spil, når man arbejder i sit fordelingsarbejde? Øh, øh, og og der tror jeg faktisk, at noget af kernen til at kunne lave en, en, en skala ligger begravet, for det ligger begravet i nogen syn på, hvad forskning skal øh, i vores sektor. Og, og hvis, man, hvis man skal pege på en skala, så går den vel sådan helt over et den ene ende til, at, at forskning øh, som aktivitet og uddannelse eller undervisning af bachelorstuderende som aktivitet er to forskellige aktiviteter med to forskellige koder. Den ene handler om øh, at øh, løse et problem i praksis på en systematisk måde der kan kunne skrives ned i et tidsskrift, som kan vurderes på nøjagtig samme måde som vores universitetskolleger med bfi point og peer review og så videre og så videre. Fuldstændig det samme, der skældnes ikke overhovedet. over i den anden ende er der det, man kunne kalde sådan, altså et læringspotentiale. Det at arbejde på en særlig måde, som Mikkel gør i sin undervisning eksempelvis, har et læringspotentiale. Altså det at arbejde øh, som forsker med studerende har et læringspotentiale, både for forskeren og for de studerende. Naturligvis er deres roller forskellige, det skal vi vende tilbage til. Men der er læringspotentialer, så det er en helt naturlig måde at være forsker på, det er en helt naturlig måde at arbejde på, og, og man kan jo se på, på Mikkels CV, man kan jo også lave BFI-artikler på baggrund af det. Så skal vi ind og diskutere mere, hvad de studerendes rolle er, og hvad, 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 hvad underviser og forskere's rolle osv. er. Men det er sådan, kan man sige bredt, og den findes i vores i vores sektor, som, som jo er ung, som jeg sagde før. Og, og vi har helt grundlæggende i Professionshøjskolesektoren en udfordring øh, i at få diskuteret det nærmere. Ikke med henblik på at få lavet en definition. Det tror jeg heller ikke, de har på universitetet. Hvis vi går på universiteterne, så vil de være lige så uenige i, hvad forskning er, som vi er her. Forskellen er, øh, øh, der er mange forskelle, men en af de grundlæggende forskelle og udfordringer, vi har, er det, jeg til daglig plejer at kalde den dobbelte udfordring. Nemlig, at vi er et hus, Professionshøjskolerne er et hus, hvor de fleste, der er blevet ansat her, ikke er blevet ansat for at skulle lave forskning. De er blevet ansat, fordi de er dygtige undervisere, øh, og kommer fra et fagligt felt, som de gerne vil øh, deltage i, og det, det er på pædagogdansen, sygeplejuddannelsen og lavuddannelsen osv. Og øh, øh, I de sidste par år er der kommet Øh, nye profiler ind i vores øh, system, eller nogen af os, øh, sådan nogle som Mikkel og har der kommer fra feltet, øh, og har sådan set været ind over den der seminarietradition, men så har taget en forskeruddannelse og blevet en del af det community og øh, være det. Så ikke nok, når vi sidder og taler studerende her, og en problematik, har vi også en, en udfordring i forhold til de af vores kolleger, han har sagt, som, som er blevet ansat her med låning om noget andet, der nu også skal lave forskning. Altså her, her er der også et stiliseringsarbejde, som er nødvendigt, hvor vi også skal tale roller. Så vi har faktisk en dobbelt mm -hmm. udfordring, fordi på universiteterne vil de fleste af dem, der, være der er der med en forskerprofil, og så laver de noget undervisning, hvor de fleste af dem, der er hos os, har en underviserprofil, og nogle gange er med i nogle forskning og udviklingsaktiviteter, nu ser jeg det bestemt øh, øh, på den måde. Mm. Øh, øh, og så er der de studerende øh, oveni, og, og hvis man man kigger på øh, på øh, sådan, øh, hvad forskning har sagt om om inkludering af, af studerende i i øh, processer Øhm, Folsom, forskning, forskning, og, og forskning og udvikling. Ja. Øhm, så er der altså, mest at hente i udlandet, naturligt. Vi har nu også nogle, nogle, nogle ting fra Danmark. Det, det kan, jeg, kan jeg vende tilbage til. Øh, men der kan vi se, at, at det er, er, er lettere at sætte sådan noget i systemet, eller til synligheden lettere på, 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 på kandidatniveauet i universitetsuddannelserne, end, end det er på bacheloruddannelserne i, ud, i udlandet. Det tror jeg ikke, at vi vil købe som Professionshøjskolesektor. Den her ja. udfordring vi vil vi gerne tage op. Man kan følge Mikkel så kan man se, hvad det er, de ting, han gør. Ja. Så det kan sagtens lade sig gøre. Men hvorfor, hvorfor er det, at, de, at, at, er der nogle indikationer af, hvorfor det er nemmere at sætte i system på, på en kandidatniveau end på et bachelorniveau? For eksempel, altså jeg, jeg lavede et litteraturreview om, om realistisk inddragelse af studerende sammen med en af mine kolleger, Øh, øh, læger Ringskov fra VIA øh, for et års tid siden. Mm. Øh, og, og noget af det, vi så, var for, ekse, var for eksempel, der var en, en, en artikel, vi støttede på, hvor, hvor de her kandidatstuderende altså mødte phd studerende øh, og, og de kunne så få fornemmelsen af, at det er det, man laver som phd studerende Man skal holde et oplæg, og man laver den her undersøgelse. Altså, man, man i sit kandidatstudie møder et forskningsmiljø, der er spirende, altså phd studerende øh, og kan blive, nå, det kunne jeg da egentlig godt tænke mig måske om to år, kunne det da måske være fint nok for mig. Jeg sidder og ruder med et eller andet på, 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 på kandidatene, hvor lige nu jeg laver en undersøgelse for min vejleder. Men det kunne da måske være meget spændende, det her med POD. PUD'erne, som, som studerende er jo fraværende i vores sektor, med mindre de har sådan nogle, hvor de er her en lille smule af, af deres studier osv., men som, det at have et POD-studerende miljø har vi jo ikke. Det ligger på universiteterne. Det kommer en engang, er jeg sikker på, men der, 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 vil, der vil gå noget tid. Ikke? På, på den måde altså er det her ikke en en forskningskultur, men mere en undervisningskultur. Øhm, og, og med de udfordringer og de muligheder der også ligger i det. Altså, mm -hmm. det, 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 og, det og nu skal du også få lov til at sige noget med. Det er bare lige vigtigt for mig at understrege, det at det at lave forskning er en særlig type aktivitet der honorerer en kode, og det at lave undervisning er også en særlig type aktivitet som ikke er normativt forskellig, Altså det ene er ikke bedre end det andet. De forskellige måder man kan, man kan arbejde på med forskellige med henblik på forskellige ting, men de kan godt kombinere Mm. Afhængig af, kan man sige, hvad det er, mener man nemmere med sin forskning. Hvis mm. man vil have sin forskning systematisk ud til sine peers i udlandet på et peer-reviewed engelsk-sproget øh, øh, journal, så gør man det samtidig med, at man også arbejder helt ude i en institution, helt ude i klinikken, sammen med patienter og studerende osv., og, øh, og de får noget med der. Og de ting kan kombineres, men det er et særligt syn på forskning, og det er en mm. særlig type forskning, der gør, øh, øh, at, at man kan det der. Og den er vi ikke færdige med at diskutere som, som sektor, både hvordan man gør det, og hvad det er for nogle metoder, man skal bruge, fordi alle metoder er heller ikke lige gode til det her. Mm. Nej, altså ja. jeg, jeg er meget enig i, i alt det, som du egentlig har skitseret, René, og og jeg tænker altså, især altså, det sidste, som du også kommer ind på her, det der med, at noget man laver, Øh, kan, kan give en, en masse forskellige spor, og det er, det er en virkelig væsentlig ting, at vi får øje på det, øh, at et forskningsprojekt det kan gå både ligesom ret mod, nogle øh, grundlæggende forskningsspørgsmål. Det kan række mod nogle konkrete, øh, en konkret udvikling, og i det projekt indgår der også, udover den konkrete udvikling, en konkret praksis, hvor at der fx for, for i en daginstitution er et barn, der lige pludselig græder, mens man har det her øh, forskningsprojekt kørende, og så er det det, der er vigtigt. Altså der er rigtig mange forskellige ting, der er vigtigt. Øh, ens egen læreproces som forsker. Øh, Øh, de studerendes læreproces. Øh, og når man så taler de her forskellige ind, ind i de her forskellige koder, som René øh, snakker om, eller de her forskellige, nogle forskellige kriterier, kan man sige, øh, for eksempel når man skriver et, et, et en forskningsartikel, så er der nogle kriterier man lever op til, men når man snakker om undervisning, er nogle andre kriterier. Når man, når, når man er i praksis, så er der nogle andre kriterier og altså, så videre. og det hele blander sammen, så jeg ser mere de her processer som sådan hvor du så sigt, kan hente værdi ud af på alle mulige mm. forskellige lederkanter. Jeg tænker også lige, der var en anden ting til at tænke på i, i forhold til det her med skala. Altså vi har jo netop den der beskrivelse af vores øh, centeraktiviteter øh, som forskning og udvikling, og det er jo også et, et kæmpe begreb at gå ind i. Altså, hvad er det, der er forskel på forskning og udvikling? Altså, bare for at sige én ting, så er altså, rigtig meget forskning er jo netop baseret på, at man udvikler. Altså, det er jo sådan en, et, et element i forskning, og, og sådan som jeg ser det, så er det også et element i forskning, der bliver tydeligere og tydeligere. Mm. I, også i forhold til, at der er jo hele tiden, der er jo hele tiden et pres på forskningsmiljøet i forhold til at ligesom finde ud af, kan vi bruge det her til noget, eller kan vi ikke bruge det her til noget, og der er udviklingsbordet ret relevant, fordi hvis det her på en eller anden måde ikke Øh, resulterer i en eller anden form for positiv udvikling, hvad er det så egentlig vi skal bruge det her til ja. og, øh, og der er jo nogle, altså der, og det er vi jo også udfordret af, der er jo en masse forståelser, traditionel forståelse af det med forskning og udvikling som jo også betyder at forskning på en eller anden måde og det er jo ikke for, at jeg skal sidde og gentage noget, som jeg selv synes er, er absurd eller, eller forkert, eller sådan noget i den, i den, stil. Men der er jo nogle forestillinger om, at forskning ligesom er noget særligt fin på en eller anden måde. Jeg kan komme med et lille eksempel. Vi havde et projekt, som jeg ikke stod for, men min kollega Malene Børsen, hvor vi også brugte studerende, eller ikke brugte det. Det er faktisk, så jeg havde det ked af, hvordan jeg fik det formuleret. Det er ikke det, der er meningen. det kan vi måske også vende tilbage til. Men de var ude og lave en masse observationer i daginstitutioner, og de var ude som for og, um og, der, øh, og der, der, der lavede vi nogle øh, fokusgruppeinterview med vores studerende bagefter, også for at høre, hvordan var det at være med i den her proces, ikke? Og en af dem fortalte meget interessant, hvordan han ude i institutionen, så at sige, blev nødt til at formulere det der med, at han var ude som forsker, på sådan en lidt, lidt sjov måde. Altså sådan, han gjorde lidt grin med det, hø, hø, og nu skal jeg forskeren, sagde han så, ikke? Altså, fordi at det der med at, at, at kalde sig forsker, det er på en eller anden måde associerer til alle mulige meget, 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 meget sådan øh, fine ting, eller, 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 eller eller, man skulle have studeret i mange, mange år, sådan. Der, er, der er en masse, sådan det er belastet, kan man sige, ordet af en masse traditioner osv., og, og det betyder bare, at når vi er rode i det her, så roder vi med en, med en masse ting, som vi skal have øje for, øhm, og sikkert også en masse fornuftige og gode ting, men vi skal bare have øje for, at der ligger en masse tanker og forståelse af det her. Mm. Ja. I, øh, I efteråret var jeg med i en gruppe, som var nedsat af danske Professionshøjskoler og rektorforsamlingen, øh, som, som, som der var der jeg lavede det der review sammen med mine kolleger, som kiggede på hvordan man kan arbejde med studerende. Og, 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 og øh, en af de ting vi fandt på det, vi kiggede på den udenlandske forskning. Øh, det, det, det var faktisk, at det, du taler om nu, Mikkel, det her med, at man gør noget i uddannelsen, at det, var, det er faktisk ikke billedet, altså det er faktisk en variation. Det vi ser, vi ser to hovedtendenser, når studerende er involveret øh, i, i forskning og udviklingsprocesser, det er, når at der er et særligt projekt. Altså det vil sige noget, der afviger fra den institutionelle uddannelseshverdag. Vi har fået nogle midler til et projekt, og her i... Øh, og det har vi måske skrevet, fordi at, så er det lettere for midlerne, hvad det kan være, at studerende er med. Så er studerende med i det her projekt. Det er jo en afvielse fra, for det at være studerende i hverdagen. Det andet er, at man kan se, og det kan man se forskellige steder i verden, at der er nogle særlige personligheder. Man kunne kalde dem fyrtårne. Altså Mikkel kunne være sådan et fyrtårn i Absalon, synes jeg. Altså som så arbejder med det her, uanset om man sådan set hverken giver ham nogle opgaver i mm. den retning, eller, eller beder ham om at tænke i det, så er det bare noget, han gør. Så når han får et hold, jamen, så er det bare det, der sker. Og det kommer der nogle papers ud af, og det kommer der studerende i nogle særlige praksissituationer ud af, fordi den måde at tænke på, altså det her, der er nogle særlige personer, der arbejder med det her, snarere end det er nogle miljøer. Og noget af det, vi, da vi har lavet det her arbejde, anbefalede videre til, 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 dem, der stod i spidsen øh, for det, var, at, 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 at øh, sektoren som helhed tager op, at det her er en sektorudfordring, at vi Naturligvis skal tænke på det, når vi får projekter, men hvordan kan vi i undervisningen, og hvordan kan arbejde med studerende og med øh, at få onboardet kolleger, der ikke har en forskeridentitet, i at arbejde øh, systematisk, øh, således at vi alle deltagere, undervisere, forskere og, og studerende, kan få noget ud af det? Det er, en, det er et spørgsmål om systematik. Øh, det er ikke et spørgsmål om, man kan sige, at hvis vi arbejder sådan, så kan jeg ikke publicere på det. Mm. Øh, det, det, det tænker jeg i virkeligheden. Det er måske lidt provokerende. Det tænker jeg et spørgsmål om syn. Mm. Altså det er et spørgsmål om, hvad er det er, du synes, du skal provokere, hvad er det, du kan sige, eller publicere, hvad er det er, du synes, du kan sige, hvordan, hvordan det er, du gerne vil arbejde. Og det er klart, hvis det er uforenligt i et samarbejde med studerende, så, øh, så, så, skal, så skal der ske noget andet, og det skal der også øh, være plads til. Men vi kan jo se, altså der er, der er flere og flere eksempler på det her med, at det at inddrage studerende, og det at arbejde med kolleger, som jeg bruger nogle gange øh, det begreb, at man kan være en legitim, fordi det er jo vores kolleger, øh, perifære deltager i nogle af de her processer her at det, at man er jo følt født nødvendigvis til ja. at skrive en engelsk peer-reviewed artikel. Det skal man, det skal man lære. Mm, okay. uh, og det er man jo heller ikke, selvom man har fået en PhD. <laughs> altså, der, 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 kan der også godt være rigtig meget, man skal lære i den sammenhæng. Og, og der, der, skal vi arbejde med det her rollebegreb. Hvordan, hvordan kan man, hvad, hvad, kan din rolle være her, nu du kommer ind? Og hvad er din rolle så og to, og hvad er din rolle så og tre? Mm. At vi sådan arbejder sådan set på den lange bane i forhold til at, at etablere som en del af vores arbejdsidentitet, at vi arbejder systematisk i aktiviteter, mm. og, og, godt dermed også, og dermed også kunne inddrage de studerende også i den sammenhæng. Jeg kunne godt tænke mig at gribe fat i, nu siger du øh, rollebegreb, fordi der er jo nogle forskellige roller, det er I inde på her, når vi snakker. Øh, der er både den studerendes rolle, der er forskerens rolle, der er underviserens rolle. Kan I prøve på ligesom, at skitsere, hvad det er for nogle typer af roller, man har i, i forbindelse med, med med den type forskning, vi snakker om her. Ja, altså man kan i hvert fald sige, at, øhm, at hvis vi går ind i, øh, hvis, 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 jeg tror, jeg vil tage udgangspunkt i nogle af de forskellige projekter, som, øh, som jeg har været involveret i, at der kan man sige, at øh, hvis du står som, som underviser, og alene som underviser, alene har den rolle, så har du et fokus i forhold til det modul, du har med de studerende. Mm. Og det handler om, at de studerende skal lære, mest muligt overhovedet. Mm. Og det kan sagtens være, at det involverer en masse aktiviteter, så man kunne få både udvikling og forskning ud af. Det kan være at de studerende er ud. Nej, du du vil sige ja, noget om det. Jeg... Nej, ja, nej, jeg kunne bare godt tænke mig, når nu nu, ja, nu hvis jeg, at ja. du tager udgangspunkt i det arbejde du laver, ja. kan du ikke komme med nogle konkrete eksempler, så så jeg og lytterne er jo. med på i forhold til altså hvad er det så kunne det være et fag eller kunne det være altså sådan et tema eller hvad er det Hvad snakker vi om? Ja. Altså jeg der jeg vil nævne i hvert fald et eksempel. Altså egentlig har vi mange eksempler. Jeg vil også lige nævne, og det kan vi måske vende tilbage til, vi har også etableret et lille forum af undervisere, hvor vi arbejder hele tiden med at inspirere hinanden i forhold til, hvordan vi kan få forskning ind i undervisning. Mm. Så der kunne også være andre end mine projekter, man kunne referere til. Men, men en af mine projekter handlede om, og det var meget øh, orienteret mod udvikling i virkeligheden, altså det handlede om at i skolen så har vi jo haft et, øh, en udfordring i forhold til at leve op til, øh, til kravene i forhold til en åben skole. Og åben skole er en rigtig god idé, der, der sådan generelt handler om at, øh, at åbne skolen op for lokalsamfundet og bruge de ressourcer, der er i lokalsamfundet. Og særligt har det været lidt vanskeligt for mange skoler at arbejde med det lokale erhvervsliv, og det er der jo mange forskellige årsager til. Så vi lavede et projekt, der handlede om at finde nye veje til at øh, lave en kobling med det lokale erhvervsliv og skolerne. Og der øh, lavede vi så et, et format, øh, også fra Absalon, og så de pædagoger, som var involveret, Nana Mundt og Martin Thielemann. Så lavede vi et skabelon til, hvad var det for en type læringsmiljø, vi ville have de studerende til at lave. Ja. Og de skulle ud og lave øh, film med alle mulige lokale aktører. Og øh, de skulle øh, lave en film, hvor den her lokal aktør, det kunne være for en, en pizza-restaurant, eller det kunne være ejendomsmaler, det kunne være frisør, det kunne være journalist osv. osv. Øhm, der skulle de lave en film, hvor den her lokal aktør både fortalte noget, som de skulle lære, altså en øvelse til børnene, ikke? Øh, og så skulle de også have en udfordring, en kreativ udfordring. Så det var sådan et en, en slags kort lille workshop, der havde to forskellige faser. Øh, og, og alle de her film, du så producerede og skulle så bruge som udgangspunkt for at lave workshop i skolerne. Og som der, inspirationsmateriale til ja, pædagoger? Ja, og, ja, altså det var inden af det, at det skulle være inspirationsmateriale, men, i for, men det var egentlig ment som, at vi skulle finde det rigtige design. Ikke? Det vil sige, at det der er fordelen her, at vi startede med at gøre det i Slagelse, senere gjorde vi det også i Roskilde i Vordingborg, og det betød altså, at et rigtig mange forskellige studerende var involveret. Vi endte med at have lavet omkring 90 forskellige workshops, mm. og, øh, og der kunne vi så i sidste ende udvælge de bedste, og vi kunne kvalificere dem og udgive undervisningsmaterial med det med sådan knap 30 workshop eller sådan noget. Ikke? Mm. Og det vil sige, at det der var fordelen her, det var, at vi så at sige lavede en masse eksperimenter i det her forløb, fordi at når man skal udvikle noget godt, så skal man også have rum og mulighed for at lave eksperimenter, og hvis vi har mange til at lave eksperimenter, så har vi også mange små eksperimenter. Og derved er der også større mulighed for, at der popper noget ud, der virkelig er godt og nyt og interessant osv. Og så, så det var sådan egentlig rammerne øh, for, for sådan et projekt. Ikke? Og der kan man sige, at tilbage til det spørgsmål i forhold til roller. Ja. Så. Øh, så hvis man brugte man kunne sagtens have gjort det her i normal undervisning, fordi de studerende får jo rigtig meget ud af at afprøve nye læringsdesigns osv. i, i, i praksis. Øhm, men det, der gør sig særlig gældende i sådan en proces, det er, som underviser har du så både den her underviserrolle på, det vil sige, at du skal sikre dig et eller andet sted, at de studerende får en masse ud af det. På den anden side, så har du forskningshatten på, og forskningshatten handlede på det her tidspunkt om, på den ene side. Og se, hvor langt vi kunne komme med at udvikle nogle nye spændende designs. Ikke? Øhm, og det vil sige, at. Øhm her var det forskning og udvikling, der stod i centrum. Og det kan være to forskellige ting. Og, øh, og øh, nogle af de eksempler, som, som, som vi kom ud fra i processen, mig og mine forskellige kollegaer og pædagoger osv., der var involveret i processen, processen, det var, hvor meget tid skulle vi for eksempel bruge på de studerende, der ikke havde fået forberedt sig så meget for støtte op omkring deres og så osv., og hvor meget tid skulle vi følge, bruge på at følge de studerende, der virkelig havde forberedt nogle virkelig interessante ting, sådan at vi kunne være flere til at observere effekten af deres læringsdesigns. Og det var et konkret valg ude på de der skoler nogle gange. Hvem skal jeg følge? Altså, og hvor stiller de forskellige observa observatører sig ja, i den så her du er, proces? Er du, er du underviser eller du forsker? Ja, er det er et konkret eksempel på, hvor man, tager, hvor man må tage stilling. Og det vil sige, det er bare for at nævne, at vi har selvfølgelig et ønske om, at når vi laver de her projekter, så kommer, så kommer undervisningen, forskningen til gavn og omvendt. Det er jo idealet, og det er jo det, vi hele tiden arbejder på, og i mange situationer er det jo faktisk også det, der sker. Men der er også andre situationer, hvor man må sige, at her bliver man nødt til at tage et valg, og her bliver du nødt til at vælge forskning fra, eller også bliver du nødt til at vælge øh, fokus på, på læreprocessen øh, fra. Og det, det er jo bare sådan det er. Det tror jeg det er ikke noget stort problem, eller men det er et problem vi skal prøve at finde nogle mulige ja, er, løsninger kompleks, på. Det er komplekst det her. Ja, det er komplekst, du skal faktisk tjene flere herrer på mm. på samme tid, ikke? Men er det i virkeligheden kernen af problemet i forhold til når, når vi snakker om den der forskningsskala at at der er for mange ubekendte og for mange variable, eller hvad? Nej, jeg, jeg tror, at, nej, sådan set, altså, jeg tror, jeg tror det handler om... Jeg tror, at grundlæggende at det handler om to ting. Det handler om ens øh, syn på, hvad det er, man selv skal, når man kalder sig forsker, når man kalder sig underviser, når man kalder sig studerende, og ved, ved de roller, der ligger inde i det. Mm. Og, så, og så handler det om erfaring. Så handler det om, at man skal have erfaring med nogle af de her processer. Man skal kunne tør, tør kaste sig ud øh, i dem. Man skal være meget metodisk stærk, så man ved, at uanset hvad der sker, så får jeg noget med hjem. Uanset hvad der sker, så får, hjem, uanset, sker, så får de andre også øh, noget. Med hjem. Det er forskellige leverancer, for der er forskel på, at man skal skrive det der paper, der, som jeg hele tiden taler om, eller at man skal lave en bacheloropgave, det er to forskellige genre. Men aktiviteten skal kunne levere til dem alle sammen. Jeg tror godt, man kan lave en eller anden form for skala på, hvordan studerende kan deltage i de her processer her. Jeg har lidt erfaring fra, fra vores center, hvor, hvor, hvor de her positioner, jeg kan nævne, alle sammen har været til stede, men det er langt fra muligt at gøre dem alle sammen for alle studerende, for det har vi slet ikke midler til at gøre. Nogle er ressourcetunge, og nogle er ikke særlig ressourcetunge. Hvis man tænker i den ene ende skalaen, det her med, at studerende for eksempel er forskningsmodtagere, det lyder sådan lidt negativt. at det kunne for eksempel være, at Mikkel dukker op, og så taler, holder han et oplæg om, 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 noget spændende, han lige har lavet nu. Han, du har lige publiceret noget her i, i, sidste uge, som lige er kommet, så ja, Det kunne han holde et oplæg på for alle på pædagoguddannelsen, og måske i virkeligheden var der også altså andre, der kunne få noget ud at høre på det, så bliver man forskningsmodtager. Det synes jeg faktisk ikke, man skal underskrive, fordi hvis vi går 10 år tilbage, så havde det ikke været muligt overhovedet at møde sådan en som Mikkel, der havde sådan, lavet sådan et arbejde, der var blevet internationalt godkendt på linje med øh, alle universiteter osv., peer-reviewet, det hele er, er, er på plads, men sådan nogle personer fandtes der ikke i vores system for 10 år siden, så studerende kunne ikke møde sig nogen. Så det at være forskningsmodtager af eksempelvis en kreativitetsforsker, så Mikkel og hans arbejde, det er altså ikke bare noget, man skal sige, det er ingenting. Fordi for 10 år siden var det der slet ikke. Det er en position, den kan vi arbejde med, den er forholdsvis... Den er ikke så omkostningstung, snarere måske i virkeligheden tværtimod, og den skal vi også arbejde med, og det gør vi også. Og det tror jeg, at vi gør i alle centrene her. Ja, det mm. gør vi i hvert fald i, i, i dit center og i vores center, ikke? Så kan man tale om, at, at der kan være sådan en assisterende funktion, sådan en forskningsassistent. Det er i, ofte i forbindelse med projekter, hvor, hvor studerende så har nogle opgaver, hvor de kan få lov til at snuse til nogle processer. Egentlig ikke fra en pfr retning, fordi de har nogle særlige opgaver, som er de, sådan nogle, som de tager, øh, og forskerne tager og så nogle andre. Men det er også en position, og igen, også noget nyt, øh, kan man sige. Og noget, der også kan jo. Man kan få inspiration til at gøre noget. Man kan også arbejde med begrebet, som, som øh, vi i, i det der review, vi lavede, kaldte medforsker. Øh, det, det er, at man sådan set er med i et projekt eller et forløb, og hvor man simpelthen har, noget, har øh, nogle særlige øh, opgaver øh, øh, i forhold til det. Og hvor man for eksempel, det har jeg et eksempel fra, fra, fra vores center, hvor man så i det arbejde, man laver, præsenterer det på en konference men hvor de studerende så også er med på konferencen. Og det er klart, at det er ikke er dem, der står og driver det, fordi det er heller ikke på den måde deres projekt. De er måske i gang med at skrive en bacheloropgave, men de er med, de snuser til et konferencemiljø. De skal måske efterfølgende, hvis der er en underviser eller to, det ved jeg ikke lige helt, hvordan det foregår, men det kunne jo også være at de studerende, der fremlægger noget, så skal det diskuteres bagefter med peers, øh, som ikke er studerende sandsynligvis. Så de, så, så de kan godt være helt inde i det maskinrum. Det er ret omkostningstungt, og det er også ret vanskeligt at få studerende til det, fordi de skal også kunne se, at det arbejde her kan gavne eksempelvis mit bachelorprojekt. Altså, men det kan man jo godt som, som, som ansat måske overbevise det om, og det er de erfaringer, jeg har, har også vist, at og det har det. Øh, det, er heller, det, Men det er heller ikke sikkert, at det er alle vores studerende, skal gøre. Det har vi i hvert fald heller ikke øh, midler til at lave projekter til, kan lade sig gøre. Men det har vi set i en sådan small scale hos os, at det kan godt lade sig gøre. Og det kan der godt komme noget spændende ud af, og det kan godt være et bidrag. Og på den måde kan man også sige, at vi arbejder også med sådan en afsender, miniforsker øh, øh, positionen, hvor, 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 man altså... Øh, i det her arbejde, hvor man har været medforsker, har lavet noget helt for sig selv. Måske været ude og lave en undersøgelse sammen med de rigtige forskere, men så også har lavet en delundersøgelse selv, som man tager med. Måske får man lidt sparring på den af sin projektgruppe, hvilket der er jo ikke noget odiøst, i. det er jo sådan, vi arbejder hele tiden, at vi sparer med hinanden. Men fra den her legitime PFR-position, og så har man det med i eksempel i, i, i eksempelvis sin bacheloropgave, som man så går til, til, til eksamen i, og har kommet med et helt unikt bidrag med, som tænker jeg, vil være af stor værdi for den kontekst, man kommer fra, hvor man har lavet bidraget i. Okay. Så der er øh, skala, og måske, jeg er helt sikker på, at det her vil jeg hurtigt skynde mig at ikke lukke noget, at der kan også være flere end dem. Det er sådan dem, vi har set mest efter sådan et øh, skandinavisk øh, øh, blik af dem, der er på spil, men man kan sagtens forestille sig flere, man kan sagtens forestille sig, at man, er, at man kan være meget mere inde i maskinrummet. Så, så når vi snakker de her projekter, så er der der er ligesom to roller, som vi har hørt det for fra, fra underviser Der er enten så er du forsker eller du underviser, og det skal du så balancere imellem. Og så har du de her forskellige niveauer af af inddragelse af de studerende, hvor du enten er modtager eller assistent eller medforsker eller måske sådan hvad kalder vi det, Juniorforsker eller sådan, ikke? Altså, hvor ja, du selv driver det videre. Jamen, er der flere roller? Ja, nej, men jeg, jeg, jeg tænker i hvert fald i forhold til den studerende og <laughs> den studerendes rolle, så, så tænker jeg faktisk meget lige, at, at underviseren kan have to forskellige roller. Så er det lidt det samme med den studerende i den forstand, at den studerende er jo også vant til at tænke sig selv. Som, altså traditionelt, som en, der er i uddannelse for at lære. Og, og det er jo, altså det er sådan mindsettet, og det er med god grund, fordi de er der jo for at lære, mm. øh, kan man sige. Men, men det er noget af det, vi har stødt på i nogle af de projekter, jeg har været involveret i, det er, i det øjeblik, man øh, designer et forskningsudviklingsprojekt, så er der også en vis form for Topstyring, altså det, det, det kan man jo også diskutere i hvilken grad der kan være det og hvad hvad der kan være plads til osv. Men hvis man skal indsamle noget systematisk, eller på systematisk vis indsamle noget data, eller på systematisk vis udvikle noget nyt, så er der på en eller anden måde en skabelon eller et eller andet, som de studerende skal forholde sig til. Og der synes jeg. Nogle gange oplever vi lidt, at vi støder på den der tradition, sådan den meget den skandinaviske model også, hvor at studerende forventes at opfinde det hele selv. Og det er jo en rigtig god tænkning. Altså det er jo sådan den klassiske sådan dannelsesvej, Altså den studerende skal, skal dannes via sin uddannelse, ved at finde sin egne veje, Problembaseret læring og så videre, ja. kender vi som nogle af mange af de begreber, der understøtter den her læringsforståelse hvor de skal finde deres egen vej. Og det vil sige, at det kan godt på, på sin vis komme til at øhm, være en modsætning til den her måde at tænke større øh, forskningsudviklingsprojekter. Fordi der bliver de jo nødt til at indgå i et kollektiv. Øhm, og det vil sige. At, øh, at de på en eller anden måde bliver nødt til at acceptere, at øh, der er faktisk en base her. ikke? Og, og det vi finder ud af, det er ikke kun interessant for, for dig, det er faktisk interessant for alle de andre. Og det de andre finder ud af, det er også interessant for dig. Og Det er, det er faktisk lidt. Altså, og det er jo ikke bare fordi, de er individualister, men det er fordi, vi har en læringskultur. Øh, som, som på en eller anden måde er meget fokuseret på de enkelte. Og der, der vil jeg meget støtte op omkring det, som René også sagde før, at når, når, når de virkelig lykkes de her designs, så er det ofte, det er i hvert fald min oplevelse, så er det fordi, at vi får det til at harmonere det, er sådan, det store design, hvor vi alle sammen er fælles, og så deres mindre designs i det store designs, og nu siger jeg mindre, fordi de er få personer, det er, altså, det er ikke sådan at det er mindre værd sådan set, det de finder ud af kan være altså, lige så meget værd som det som det hele kollektivet finder ud af, men det er to forskellige skalaer her, kan man sige, ikke? Mm. og der hvor det virkelig giver mening, det er hvor at i fællesskabet kan vi se meningen i alt alle de input, de kommer med. Men samtidig så kan de tage noget af deres eget videre, som de virkelig er glade for, og som de har altså observationer, læringsdesigns, eller hvad de nu ellers har udviklet, eller data, de har produceret. Det kan de tage med sig og gå deres egne veje med det. Og så tænker jeg også, at jeg egentlig selv har det, som når jeg deler nogle større processer. Så det tror jeg er et at format, som vi i hvert fald ja. skal kunne pege på, som, som noget, vi kan udvikle videre på. Det, ja, det er det, super, siger super interessant, du ja. siger det, Mikkel, fordi det, kan man knytte den kommentar ind på, at man kunne sige, Hvorfor, hvorfor skal vi overhovedet gøre det her? Altså, hvorfor, ja. hvorfor, kan vi ikke bare have forskning på universiteterne, og så kan vi have undervisning på professionshøjskolerne, og så kan vi bede til, at der nogle gange er nogen, gang, at nogen af universiteterne, der gider interessere sig for det, vi laver. Det bliver så lidt tilfældigt, men det kunne så være fint, og så kunne vi bruge det, og så kunne vi forskningsinformere, hvad, hvad vi kunne. Altså, bag ved det her, og det er ikke alle, der vil købe den, det ved jeg godt, men bag ved det, Mikkel siger her, ligger der en præmis om, at det vil være systematisk undersøgende. Det behøver ikke være en definition af forskning, men det kunne være en deldefinition i hvert fald. Det at være systematisk undersøgende, hvad er det? Det er det, der kendetegner den velfærdsprofessionelles praksis i fremtiden. Det, det, det vil sige, at at det, det at arbejde få aktivistisk. Det er faktisk det samme, som at arbejde i velfærdsprofessioner, når man er uddannet. Fordi vi bliver ikke uddannet til i en velfærdsprofession, en sygeplejerske, en lærer, en pædagog osv., som, som er en statisk profession. Der er forhandlingsarbejde, lærer, pædagoger, sygeplejersker, læger. Vi ser det, vi ser det rigtig, rigtig meget i sundhedssystemet, og vi ser det også lige her i, i, i skolen med, med pædagogerne. Der er forhandling om, hvad professionen skal indeholde. Hvad det er for nogle opgaver, vi skal lave? Og, vi, og den, den systematik, den, den, den undersøgende systematik, bliver en del af det professionelle arbejde i velfærdsprofessionen. Er det allerede. Altså, men, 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 tror jeg bliver en stærkere fremover. Og så er det simpelthen nødvendigt, at vi tænker, det at være i uddannelse på en anden måde, det er faktisk det, vi snakker om. I stedet for egentlig at tale om forskning og tale om uddannelse, så tale om, hvad er det for nogle uddannelser, vi sådan set faktisk skal lave, mm. og hvad skal være kendetegnende ved de praksiser, der er i dem, og hvad skal vi så have ud af det? Der skal vi have mange forskellige ting herunder, nogle af de ting, vi har talt om øh, her. Det, det er interessant, du siger det, fordi det er jo også nu. Jeg, jeg er selv uddannet over fra, fra Roskilde Universitet og, og var tilkoblet flere forskellige, både eksterne parter, og, men også et forskningsprojekt undervejs. Og en af de udfordringer, der var, var jo netop hele tiden den der, at jeg har nogle læringsmål i forhold til det semester, jeg er på. Hvordan spiller det op imod det? enten en, en samarbejdspartner, en virksomhed eller et eller andet har behov for, eller øh, det forskningsprojekt, jeg, jeg var tilknyttet, hvad de mål var der, kunne jeg overhovedet. Jeg ville gerne supportere dem i praksis eller øh, forskerne, men jeg skulle også leve op til nogle læringsmål, som ikke nødvendigvis gjorde, at det vi lavede øh, gav mening. Og den næste er så også, at det er en tidsramme inden for hvor jeg, skal have nå, hvor jeg skulle nå at gøre de her ting, som ikke nødvendigvis var forenlig med enten forskningsprojektets perspektiv, som måske var tre år, øh, og og jeg kunne engagere mig i to tre måneder, øh, og var var parterne så klar der til at få lavet de undersøgelser der så gav mening. så altså så det er jo øh, så det, jeg synes det er interessant at du siger det der med at gentænke den måde du så er studerende og underviser på i, i det hele taget, ikke? Fordi der er nogle der er nogle sådan helt øh, skal man sige overordnet tidsforskelle eller periodeforskelle på et forskningsprojekt, og så altså det et semester mm. eller en, et tema i en, på på et modul. Ikke? Ja, helt klart, og det er der hvor at øh at idealet er, hvis det giver mening på i, i, i begge tidsperspektiver. Altså hvis det både er noget øh, interessant data, der kan, der kan produceres eller skabes inden for den der tre måneders horisont, og så samtidig at give mening for den studerende, og så mm. samtidig give mening ind i de større projekter. Det kontinuerligt kørende projekter. Hvordan griber du det an så, Mikkel? Jamen, øh, altså i virkeligheden, så øh, når vi laver de der projekter, så øh, gør vi faktisk rigtig, rigtig meget ud af, at, øh, at prøve at designe den så tæt muligt ved de læringsmål øh, der er og og det øh, er faktisk øh, min erfaring at øh, det er ikke så vanskeligt, og det er altså pædagoguddannelsen i dag er meget så den, den retter sig mod nogle ret brede kompetencer. Altså hvis det er nogle meget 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 konkrete læringsmål, som det de gik ud på, så vil det faktisk være sværere for os. Men det, at vi har en en uddannelsesbekendtgørelse, hvor vi har nogle ret brede rammer, det gør det nemmere at putte de her forskningsprojekter ind i. Og så alligevel, jeg vil sige, at tit har vi stået i den øh, situation, at vi har tænkt, Ej, det kan der ikke komme nemmere eller tættere på de her læringsmål. Altså det giver fuldstændig mening, det vi laver. Så alligevel bare det, vi gør det, bare det, vi fortæller de studerende, vi har faktisk også et forskningsudviklingsspor og her, det gør dem tit bekymrede i forhold til, jamen når vi nu de læringsmål? Altså bare det, at vi så at sige signalerer, at vi har faktisk flere spor i det. Og det er der, hvor jeg tænker, at, at det er her, hvor at at de studerendes mindset i forhold til at være studerende og kun i en læreproces, når de er på uddannelse. Jeg vil ønske, at vi mod tiden kunne i højere grad skubbe lidt til det mindset, så studerende mere så sig selv, når de var på en uddannelse, som en, der kunne bidrage til ikke kun forskning og udvikling, men også til udvikling af lokalsamfundet, øh, øh, skabe værdi ude i institutionerne osv. I den tid, de var på uddannelsen, så når de ikke så sig selv som en, der gik ud af den ene, der, og så tre et halvt år efter gik ud øh, af den anden, og så havde vi i gårdsøjen i samfundet ikke fået noget ud af dem de der tre et halvt år. Der vil jeg ønske, at de i højere grad så sig selv som nogen, der skulle skabe værdi for for lokalsamfundet og samfundet i hele taget. Det, det her bliver jo en del af en meget større diskussion i virkeligheden, fordi at, øh, her øh, i sidste uge var Forskningsministeriet hernede, de havde inviteret en gruppe forskere fra Erhvervsakademierne og fra Universiteterne og Produktionshøjskolerne til at diskutere øh, forskning i forhold til, hvad ministeriet skal gøre for os på unierne og på Produktionshøjskolerne og Akademierne. Øh, og der var en, en, en person, der sad ved siden af mig, som kom fra universiteter, fra KU, som sagde til ministeriet, at øh, et af de problemer, vi har, er jo, at når man kigger på det internationalt set, så er den danske universitetverden den mest regulerede i verden. Og jeg tror også godt, vi sådan set faktisk kan kasse ind på den, at vi også føler os meget regulerede i virkeligheden, så uden at det skal blive sådan for florumvundet og for øh, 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 noget kan man sige, at øh, det man jo kan høre er, det er at vi jo, at vi er engageret i forhold til at uddanne nogle mennesker, der kan. Ikke bare leve op til de krav, der ligger i det velfærdsprofessionelle arbejde, men rent faktisk også være med til at udvikle det og forhandle det og være systematisk udviklende på det i fremtiden. Altså så i virkeligheden har vi brug for meget mere øh, øh, snor til at kunne gøre de her ting her, fordi mm. hvad er det netop, der kendetegner den forskning, vi laver? Øh, det er jo netop, at den tager udgangspunkt i den praksis, der er derude. Og vi henter en peri derude fra, det vil sige, det er den praksis, vi bliver klogere på, det er den praksis, vi gerne vil udvikle. Og det er ikke altid, at den stærke regulering er den største sådan, medspiller i, i de sammenhæng. Nogle gange skaber den nogle unødvendige barriere i forhold til at kunne få lov til at øh, systematisk boldre sig i det her, i, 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 den her, i den her praksis her, med henblik på at gøre den lidt, øh, bedre og med henblik på øh, at uddanne sig til at få et stempel fra en, en institution, og til at komme med ud og være en, legitim deltager i den praksis fremadrettet. Mm. Det, det, det lyder selvfølgelig meget positivt, det hele, men, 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 men bare at sige, at, at den, den stærke regulering oplever vi også, og, og, og det er klart, at det er en af, af de store Uh, modspillere i forhold til at kunne arbejde kreativt, som forskning jo rent faktisk, og altså det er undervisning jo naturligvis også, nu der er vi har en forskning, at, som er en kreativ praksis, og vi, hvor vi ikke heller altid, altså i virkeligheden kunne man også sige, Mikkel, det er jo noget pisse, det der med, at du siger, nu går mm. vi ud uh, og laver et forskningsprojekt, og så er det de, de læringsmål, fordi det ved du jo ikke. Nej. Altså, det kan du jo ikke vide, før du har været derude. Du kan mm. godt have nogle idéer, mm. og, og så tager vi dem med, og, og så skriver vi os ud af det, fordi det vil beslutningstagerne jo gerne have, så det, mm. det er vi eksperter mm. på. Mm. Men det ved du jo rent faktisk ikke. Mm. Men Nej. og kunne få lov til at sige det, og holde dem op og sige, lad os se, hvad der sker. Lad os se, hvad det er, vi griber. Altså, det rum, synes jeg, ikke er stort nok. Nej, men jeg, jeg, jeg er fuldstændig enig. Altså, det, det, det ved vi simpelthen ikke. Men, men man kan sige, det er vores tilbage til altså, de spørgsmål, vi sjælder om, hvad, hvad vi sådan kan gøre for det, ikke? For, for ligesom at skabe tryghed omkring sådan et, et, et læringsmiljø, hvor vi... Øh, hvor vi kombinerer de to ting med forskning og undervisning, så er det jo også at ligesom sige, ikke nok med, at vi ligesom fortæller til de studerende, at, hvordan vi arbejder med læringsmålene. Det er også noget med ligesom at skitsere for dem, hvordan vil det se ud i sidste ende, fordi de skal jo til eksamen osv. Det, er jo, det er jo klart, det er jo det, de er bekymret for. Så også at være, gå meget tæt på at sige, at det vi forestiller os, er, at du gør til din eksamen med baggrund i det her øh, forskningsprojekt, det er sådan og sådan og sådan. Altså sådan, de helt klart får mm. et billede på, mm. hvordan de kan stå til eksamen ja. eller skrive deres, deres rapport ja. med udgangspunkt i det her forskningsprojekt og finde deres egne var i det mm. og hente deres egne interessante opdagelser ud af det forskningsprojekt og præsentere det. Så vi prøver at gå meget konkret til værks, men det er altså ikke for at sige, at det bare lykkes altid og så videre, men det er det, vi forsøger at gøre. Mm. Men heldigvis er det også sådan i forskning jo, at når noget ikke lykkes, så er det også et fund, man kan bringe med. Det skal mm. studerende også lære. Mm. Altså, ja. når, man, når man ikke lykkes med noget, man, en intervention eller et eller andet, så ligger der masser af viden omkring det, som man kan arbejde videre på. Og det der er da også der også eksamensstof, hvis det var det, man talte om. Ja. Men det er sådan noget, man altså simpelthen også... Altså, skal lære at tænke på den måde. Men igen, så er så vi udfordret af det der med det individualistiske og det kollektive, synes jeg. ikke, Fordi jo. det, der vil være mit ønske, ikke? det vil være, at vi nåede hen et sted, hvor man for eksempel forestillede sig, at studerende kunne gå i eksamen i nogle af de andre, den, den data, der var udviklet af nogle af de andre studerende, eller nogle af de læringsdesigns eller andet, der var udviklet af de andre, og ligesom sagde, når vi har været del af et kollektiv, vi har eksperimenteret med nogle ting, vi har lavet sådan og sådan, vores gik egentlig ikke så godt, og det var da egentlig interessant. Vi kan pege på, at nogle af de andre studerende, det gik rigtig godt. Hvorfor gik det godt egentlig? Altså så man ser sig selv som del af et kollektiv, og det er ikke kun det, man sådan helt afgrænset selv har stået for at forberede, øh, der, der ligesom skal præsenteres, men ja. det kan være noget af det, der producerer kollektivet. Det vil da være enormt stærkt, også øh, en stærk kompetence at kunne gå videre med ud på, på arbejdsmarkedet. Og det er jo sådan, sige, vi arbejder. Ja, ja, altså det er jo vores ideal, at vi arbejder på den måde. Ikke? Men det er jo ja. også sådan, du kommer til det. er en virkelighed, du kommer til at møde når du kommer ud. På den yeah, side. Mm, yeah. Altså fejler du med at du har sat et eller andet i gang Et initiativ med nogle børn som pædagog mm. Jamen så evaluerer du også på Hvad der gik galt tænker jeg. Og altså, sådan, det er jo helt naturligt som, mm. som vi i hvert fald her i, i Danmark øh, Er uddannet Og det mindset vi har Så, så det, det er vel ikke så underligt Hvis det også kunne være en del af den måde Man indtager nej, nej. Øh, læring på Skulle jeg til at sige jeg kunne godt tænke mig, at vi æh, I er lidt inde på det, men at vi ligesom tager det som et, et skridt i forhold til, hvad, hvad kan vi så gøre, hvis øh, vi skal have studerende mere ind i forskning, eller have større værdi, øh, vi og, og, og de studerende, har større værdi af det, indgår i forskning. Øh, du snakker både om noget sådan helt på makroniveau, øh, men, mm. men, men mm. det kunne også være, at man kan, sige, at vi kan gribe i egen barm, og sige, hvad, hvad kunne man gøre her på Absalon eller i sektoren, kan I prøve at komme ind på det? Altså der er, der er rigtig mange ting, øh, som, som man kan gøre. Altså en af de ting, som René øh, sagde tidligere, som jeg synes er, er virkelig vigtigt, det er den der fleksibilitet. Altså at når man så at sige går i felten og laver noget sammen med studerende, så er man fleksibel. Det vil sige, at man har mange forskellige øh, forskningsudviklingsmetoder i spil, og man kan skifte spor, og man kan gå fra det ene til det andet, og man kan også skifte undervejs, hvis man finder ud af, at der er noget andet, der er mere interessant osv. Altså det, det den der fleksibilitet er virkelig afgørende. Så er en anden ting, som jeg synes, at er øh, altså virkelig væsentlig også at bringe på banen, og det er, at vi vil jo gerne hele tiden være i så tæt kobling med vores aftagerområde ligesom, som muligt, altså, og det betyder, at øh, når vi skal lave de her projekter, også for at få en viden om, om det vi laver rent faktisk giver værdi for andre end lige os selv, kan man sige. Vi kan jo have nogle forskningsinteresser her, som er super superspændende, men som der faktisk overhovedet ikke er relevant øh, for de institutioner, som vi samarbejder med. Så derfor er samarbejdet med institutioner er ekstremt vigtigt. Og der tror jeg, der oplever jeg, at, at vi også hviler på langt tilbage en, en, alligevel nogle traditioner, der handler om den der lukkede øh, uddannelse, som ligesom gav mening i sig selv, og så, øh, og så når vi var færdige, så kom vi ud i praksis bagefter, ikke? Og, jeg tror, at det er meget mere væsentligt at hele tiden spørge sig selv, om hver gang vi er i gang med at designe uddannelse herinde, mm. så skal vi hele tiden spørge os selv, giver det her mening, når vi samarbejder med praksis? Altså sæt altså, det, kan de her, altså bare for at nævne eksempler, vi har på pædagoguddannelsen, øh, opbygget, altså uddannelsen opbygget en masse sådan små moduler på seks uger, ikke? Forskning dig, hvor svært det er at lave samarbejde med forskellige institutioner. Fordi hvis jeg kommer ud og siger til dem, at vi har tre institutioner, vi skal lave et virkelig spændende forskningsprojekt, men det kan kun lige foregå i de to første uge af januar eller sådan noget, ikke? Eller, eller hvornår det nu kunne være, det er jo umuligt. Altså i det øjeblik, at vi, hvis vi virkelig vil vise, at vi prioriterer og samarbejde med professionsudøverne, øh, med alle dem derude, som vi gerne vil gøre være vær, vær en værdi for, så bliver vi simpelthen nødt til at åbne meget mere op og sige, jamen nu kigger vi på vores kalender, hvad giver mening for jer? Hvad er det for nogle projekter, der giver mening for jer? Hvad er det for nogle tidshorisonter, der giver mening for jer? Og derfor skal vi være en meget fleksibel øh, uddannelse. Uh -huh. Ja, og det, det, kan man sige, det er lidt vanskeligt, ikke? Jo. Altså, og så synes jeg faktisk også, at der er noget i det der. Vi har jo en minister for forskning nu, der har, der har sagt, at han vil gøre op med den her nulfejlskultur, der, der findes nu antal af men det gælder vel vores også. det her med, at man, når man gør noget, der hvor man bliver målt, så gør man noget, der er rigtigt. Altså noget af det, som forskningen jo virkelig kan bidrage med, det er til at rykke ved den tænkning der. Det, det, det er netop, altså, som Mikkel også har været inde på, at, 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 at hvis man for eksempel arbejder metodisk med med som sådan en iterativ forskning, altså det her man arbejder med med, med gentagelser med henblik på forbedringer, der er også et tidsaspekt der hvor vi så er udfordret, ikke? altså men den den måde at arbejde på, der kan man der kan man sådan set ikke faktisk arbejde med fejl, fordi man kan kun arbejde med at man lærer det man gør og så så laver man sådan set et forbedret design eller øh, hvad, hvad hvad det nu er øh, det handler om, så det er en særlig metode som kan understøtte det. Øh, tror jeg også arbejde, som, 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 de her studerende kommer ud og laver bagefter. Men det kræver tid, det kræver fleksibilitet, og det kræver også måske også et andet syn på, hvad uddannelse er, og hvad det er for nogle roller, vi har, hvad forskning er osv. Og derfor, selvom vi rigtig gerne vil ind, og, og det kan jeg også godt forstå, Michel, at, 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 vi vil have nogle konkrete eksempler, hvordan gør vi så, så er det også grundlæggende, at vi som sektor bliver nødt til at tage en, en, diskussion af, hvordan, hvordan skal vi, altså Mikkel, Mikkel er jo godt, hvordan skal vi, hvordan skal vi konstruere vores uddannelser, således at de kan honorerer det tempo, der er ude i den praksis, som vi nu engang har besluttet, de skal uddannes til. Altså hvis de to tempi altså på ingen måde faktisk spiller sammen, at det ene er sådan set den gumpende klods, der skal honorere et eller andet større system, og så kan det, selvom alt sker i u 4, der kunne være så spændende at være med til, så har Mikkel u 1 og 2. Altså, mm. Mm. Det, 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 det er jo på en måde adekvat i forhold til at, at tage den der praksis alvorligt, som vi jo har lovet at uddanne nogen til, som skal være ude i den praksis. Og altså, der, der mener jeg simpelthen, at, at på den måde er vi alt for hårdt reguleret i forhold til, at man kunne sige, Mikkel, jeg stoler på dig, og jeg stoler på, at det projekt, du laver med de studerende, det kommer der noget spændende ud af, og det, det skal ligge på det tidspunkt, hvor du kan snart sammen med dine studerende og sammen med den praksis kan aftale, at det ligger bedst der, fordi det og det og det. Mm. Og vi har alle sammen eksempler på det. Det kan være, at de elever, du skulle arbejde med, eller, eller børn, de er væk i den uge, mm. og så, men det var den uge, jeg havde. Det, det, man kan pege på groteske eksempler, mm. og så må vi gøre noget andet, mm. men det er jo skide ærgerligt uh, i virkeligheden, fordi vi jo så ikke er i gang med at forberede de her studerende til den praksis, som ser ud på den måde, fordi vi kan ikke honorere den mm. uh, ret ofte. Og det, det synes jeg er, er, er rigtig ærgerligt. Og det, det er jo sådan, kunne man sige, det er sådan en ministeriel udfordring i virkeligheden mm. til at sige, hvis vi ved det her, så, så giver jeg os muligheden for det. Lad os tage den dynamisk forhandlende praksis alvorligt. Mm. Mm. Og jeg synes det er et så vigtigt område, så jeg vil lige knytte en enkelt kommentar til på det. Mm. Altså, det øh, der også, altså, nu går jeg lige også hen til, hvad skal man sige, at kigge på traditionen for for eksempel øh, pædagoguddannelsen, men jeg forestiller mig egentlig det, det er lidt det samme med med læreruddannelsen, i den forstand, at, at vi har jo opbygget vores uddannelse på den måde, at vi har praktikperioder. Det vil sige, at de studerende er ude og prøver nogle ting af, og så kommer de, de hjem igen. Og det er igen jo med med læring i fokus. Ikke? Og øhm, i virkeligheden, så øhm, altså de skal lære noget, de studerende. De er selvfølgelig ikke klar som lærer eller pædagoger, når de kommer ud første gang. De er en lærerproces. Ikke? Men fra mit perspektiv, så er altså, udfordringen er lidt her, at at, at vi hviler på en tra tradition, hvor praksishåret er blevet brugt som et sted, hvor man ligesom har kunnet så at sige, sende, sende de ikke færdige studerende ud, og så var de ligesom i et laboratorie derude. Ikke? Og det, det er en udfordring, fordi vi har rigtige børn og rigtige borgere og rigtige patienter og alt muligt ja, derude. Det er det, og, og, og for mig at se så mange af de undersøgelsesprojekter og forskningsprojekter, så har der også ligget nogle gange, altså slet ikke altid, men nogle gange lidt den der forståelse at vi er ligesom bare er ude og hente data ude i verden, og så går mm. vi tilbage med det, mm. uden at stille det allermest afgørende spørgsmål. Det allerførste spørgsmål, man bør stille, det er altså skaber det her pro pro projekt værdi for dem, vi samarbejder med lige nu og her. Og hvis det ikke gør det, hvis det bare ligesom er i gåseøjne, at vi går ud og henter noget derude, eller vi mås måske endda får lavet noget rigtig råd, fordi vi får sat nogle rigtig dårlige læringsdesigns i gang, eller får afprøvet nogle, nogle projekter, der ikke rigtig giver værdi, så det faktisk giver det modsatte, eller der er nogle er børn eller andre, der bliver klemt, eller pædagoger eller lærer, der bliver klemt i den proces, Altså det er virkelig skrækscenariet, ikke? Og der må vi hele tiden stille os selv det mest afgørende spørgsmål, der er, okay, det vi er gang i lige nu, giver det værdi derud. Og det betyder, og ja, der kommer en pointe, fordi det handler lidt også hvordan vi skal tænke vores uddannelse om. Det handler også om, at de lærere og pædagoger, som er i professionen, de skal altså i langt højere grad have en central rolle øh, i de her forskellige forskningsudviklingsprocesser. Det er i hvert fald min erfaring, at det fungerer bedst, når de er med øh, fra starten af, netop for at sikre relevansen og at de ting, der foregår, er ordentligt, og der kommer noget ordentligt ud af det, ikke? Og det betyder også, at de skal have deres vantegang på, på, på uddannelserne her, ikke? Altså, de skal være herinde som øh, gæstelærer, de skal øh, inviteres ind på andre måder, ikke? på et tidspunkt med nogle af de pædagoger, som jeg arbejdede mest sammen med, så aftalte vi lidt, at når jeg skulle have min kaffekop derude med mit navn på, det var sådan som metaphorical speaking, og de skulle have deres kaffekop hos os. Ikke? Mm. Altså så vi var, vi var hjemme i hinandens miljøer, og jeg vi nåede langt derhen. Jeg ved ikke, om vi nåede i hus, men det vil være drømmen for mig, fordi det vil sikre også, at vores studerende kunne se sig selv som dem, der var med til at udvikle øh, deres egen profession. Fordi når de ser mig eller René, så tænker de jo sådan ikke om det er der, vi ender i første omgang. Fordi de er jo på vej ud i professionen og laver en masse fede ting derude, og vi er jo ligesom heragtige, ikke? Men hvis de ser. Nogle rollemodeller, som er pædagoger og lærere, der bliver der er med i alle mulige spændende forskningsudviklingsprojekter, og, og som der underviser herinde, eller gæstelærer sammen med os andre og bidrager med deres viden, så ser de også en direkte kobling med deres egne aktiviteter, og så det at være med til at udvikle øh, og, og forske i deres egen praksis. Og det synes jeg også er en, en måde, vi sådan kan prøve at tænke uddannelsen en lille smule om på. Jeg tror, vi er på vej af, men endnu mere kan vi skubbe i den retning. Ja, ministeriet ville være en fin hjælper, hvis, hvis, hvis de kunne støtte op omkring det. Ikke? Og argumentet er jo netop, at det velfærdsprofessionelle arbejde er karakteriseret ved den type aktiviteter. Mm. Og det, det, det har vi ikke helt vågnet op til i uddannelsessystemet mm. endnu. Altså, men, men, men vi vil gerne. Inden øh, at jeg vil bede jer om lige at opsummere de vigtigste pointer, så skal jeg lige høre, er der nogen af jer, der sidder inde med en pointe eller et indspark, I lige synes, øh, vi skal nå at med? Altså jeg, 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 kom til at tænke på, før vi, før vi tog vores samtale her, så, så tænkte jeg på i forhold til, nu jo, jeg vil godt sige i forhold til, til, det, som jeg på et tidspunkt sagde i forhold til at bruge studerende, hvor, som jeg var lidt ked af, at jeg sagde bruge de studerende, men nu vil jeg egentlig gerne sige, at Faktisk er det jo også det, det handler om. Altså det er jo, øh, når vi har snakket forskning og udvikling her, så handler det jo om, at det giver værdi, det de studerende laver. Og derfor bruger jeg sådan set også de studerendes viden. Pointen er bare, som vi har snakket om i det her interview, den her samtale, at det skal balancere, så vi begge to får noget mere ud af det. Ikke? Både jeg som forsker og dem som medforsker og studerende får, får lige så meget ud af det på forskellige måder. Ikke? Så det synes jeg er en vigtig pointe, og i den sammenhæng, så vil jeg bare lige sige, øhm, altså som eksempel, hvordan det her faktisk giver enormt stor værdi. Altså når vi sidder og skriver øh, ansøgninger og, og designer forskningsprojekter, ikke? Så, så løber det ret hurtigt op i ret mange penge, hvis en forsker skal være ude i felten i, i, i rimelig lang tid. Ikke? Og jeg kan lige give et, et eksempel fra, jeg tror jeg refererer til, min kollega Marlene Børsen, som har lavet et projekt med leg ude i daginstitutioner. Ikke? På et modul, så var de studerende ude i 40 forskellige daginstitutioner og lavede observationer, systematisk og interview. Altså, man kan bare forestille sig, hvor meget det vil koste, hvis jeg skriver det ind i en ansøgning. Okay, vi laver en undersøgelse af leg i daginstitutioner, og vi vil godt ud og lave observationer af alle mulige forskellige, system, alle forskellige ting og interview med både børn og voksne osv., det vi godt gøre i 40 institutioner, ikke? Så er det altså faktisk allerede det er et ret dyrt forskningsprojekt, og det er simpelthen lavet bare inden for et moduls af seks uger, og øh, samlet opsamling af peri og så videre, så videre ikke? Og det siger noget om. Der er selvfølgelig også problemer i, i, i det her, og så nemt er det ikke og alt det der. Men, men, men man kan godt se potentialet i det her. Ikke? altså det, det, det skaber jo enormt stor imperi øh, og værdi og viden og så videre, ikke. Mm, ja. Ja. Så afslutningsvis, hvis vi ligesom skal summere op, øh, hvad, hvad, hvad er de vigtigste pointer, vi skal tage med for at snakke i dag? Skal vi have flere studerende i forskning, og hvis vi skal, øh, hvordan gør vi det så bedst muligt? Altså, jeg synes, der er mange pointer <laughs> uh, i virkeligheden. Altså, jeg synes, vi forskere skal diskutere, hvad det er for en forskning, vi skal praktisere, hvad vi forstår ved det her med at løse uh, problemer i praksis. Uh, vi skal fortsat uh, diskutere, hvad det er, der gør, den gode undervisning. Hvad er det for nogle praksiser, vi skal kalde undervisning? Altså når vi siger begrebet undervisning, øh, kaster det op i luften, så har vi alle sammen nogle idéer. Vi kan også kigge rundt på det campus, vi sidder på nu, hvordan vi har nogle forståelser af, hvad undervisning er. Altså det er Mikkel, du taler om. Når, altså, når jeg hører dig tale om undervisning, så laver folk nogle andre ting. Altså en, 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 en for eksempel at sidde og lytte på, at der er nogen, der taler. Altså de gør Altså praksis er simpelthen en anden. Så, der, så, så, så selvom vi måske sidder her i, som repræsentanter for forskning, så er det også undervisningsbegrebet, der er udfordret øh, i det her. Og ikke mindst jo også altså studerendes opfattelse af, hvad undervisning er for noget, som ikke altid er en medspiller, som kan være en stor barriere, fordi de kommer også fra et uddannelsessystem med nogle særlige forståelser af, hvad, hvad, hvad undervisning er. Øh, og derfor er det vigtigt i virkeligheden, både når vi taler forskning og når vi taler undervisning, at have blikket rettet på, hvad er det, det her skal ende med. Det her det skal ende med, at øh, vores institutioner uddanner nogle mennesker, der kan agere og udvikle en praksis, som er på en særlig måde. Hvordan, altså når man så bakker tilbage, hvordan? hvordan hvilke aktiviteter skal så være til stede for, at det bedst kan lade sig gøre. Og der kunne man godt pege på en aktivitet eller to, både i pædagoguddannelsen og i lavdansen, hvor man kunne sige, at det her er det vanskeligt lige at lave den øvelse, jeg laver lige nu, øh, men måske skulle man gøre det på en anden måde, som handler meget mere om, om, om tiltro, og som handler i virkeligheden om meget mere fleksibilitet, og meget mere at gå ud og gøre noget og blive klog på noget. Det er ikke fordi, jeg taler for sådan en praktikistisk øh, tilgang, med, at vi skal have mere praktik, altså tværtimod i hvert fald ikke i forhold til lavedansen. Det er slet ikke sådan set, det, det handler om, men det handler om at have nogle andre typer aktiviteter, som er sy mere systematiske undersøgende end de er man sige, vidensoverleverende eller eller hvad det kan være, men igen er det jo heller ikke noget som vi som sektor er enige om, tror jeg altså det kan vi også blive voldsomt uenige om hvad det er, der gør den gode lærer og pædagog, der kommer ud for det, og forskningen er ikke voldsomt hjælpsom til at fortælle både hvad der skal til, hvordan man gør det og i øvrigt heller ikke, hvad det er for nogle materialer, vi skal bruge undervejs, så derfor tænker jeg, at, at, at det ligger op til, at vi skal være mere eksperimenterende. Mm. Og, og, og det, det kunne så være en bøn herfra, at vi får mulighed for at gøre det. Mm. Vi har i hvert fald kompetencerne i vores sektor til at kunne løfte det eksperiment og løfte det hen et sted, som, som, som er solidt. Det kan jeg selvfølgelig sagtens sige, men altså, det, det er jo, det, der kan man jo lave en kompetenceprofilsundersøgelse, hvis mm. man vil det. ikke? Så der er et stort læringspotentiale, både for os som institutioner og som for, for ja. de studerende. Ja. Mikkel? Jamen, jeg er meget enig med René. Altså, jeg, jeg tænker, at nogle af de ting, som vi har snakket om nu, det har været den her fleksibilitet, som, som er rigtig afgørende, og så et, et ændret mindset, både hos forskere og undervisere og hos studerende, og så en, en meget stærk eller kraftig, voldsom inddragelse af, af praksis, som jeg synes, at... Der ligger enormt øh, potentiale i at øh, samarbejde meget mere systematisk med, med forskellige institutioner, forskellige øh, repræsentanter fra professionen. Mm. Øhm, det, synes jeg, er øh, et, en væsentlig vej til at opnå det, vi gerne vil. Så får man måske også gjort op med den der øh, forskerforskrækkelse? Ja. Ja. ja, bestemt. Inden vi runder af, så øh, ved jeg, at øh, der tit sidder nogle lytter derude, som godt kunne... Øh, blive inspireret af det, de har hørt i dag, og måske kunne have lyst til at, at kontakte jer øh, for en snak eller nogle spørgsmål, eller måske har man lyst til at samarbejde. Øh, og hvis man nu skulle, øh, skulle møde jer et sted, øh, hvor, hvor kan man så øh, kontakte jer? Er det LinkedIn, eller, eller hvad er det Jamen, altså, vi, altså, sektoren har sådan set en vidensbase, der hedder UC Viden. UCIVIDEN.k. Og der ligger i hvert fald alle dem med en forskningsprofil, ligger derinde. Man kan søge på folks navne. Eksempelvis Mikkel Snore og Viden, Så kommer det op i Google, så kan man se Mikkels profil på Viden. Det er et værktøj, der svarer til, til universiteternes pure -værktøj, hvor man kan se alt, hvad hvad laver jeg lige nu, hvordan kan jeg kontaktes, hvad har jeg skrevet, og links til artikler og, og sådan noget. Så vi har vores forskningsprofiler på en fælles sektorbase. Uh, det er selvfølgelig, Spændende. det har universiteterne jo ikke, de har jo været, de har det samme system, men de har været deres for universiteter, men vi har den for sektoren, så man kan simpelthen gå ind på usviden.dk, så kan man finde alle de øh, forskere der arbejder med kreativitet eller alle dem der arbejder med literacy eller hvad det nu kan være i øh, i i sektoren. Og der, så hvis man går på udseviden.dk ja, ja. og søger så, på så der er en mailadresse ja, ja. og det må man utrolig gerne skrive. Man må meget gerne skrive til mig eller René. Ja. Det vil være så dejligt. Så... Og, og mailen ligger også på udseviden og telefonnummeret ligger på udseviden ja. og så videre. Det hele ligger altså, og det er jo faktisk det er en en rigtig god profil at have, når man også skal linke til til samarbejdspartnere, på universiteterne og så videre. Hvem er vi? Men vi er her, vi gør det mm -hmm. og så videre. Ja. Så ind på usviden.dk ja. og søg på Mikkel Snore og René Bøjer. Ja, det ja. tror jeg er fint <laughs> Så skal jeg sige tak, fordi I havde lyst til at medvirke. Det var super spændende at have Det at have var studien. rigtig spændende. Øh, og inden vi runder helt af, så skal jeg huske at sige, at du kan finde podcasten her og alle afsnit, alle øh, tidligere afsnit i din foretrukne podcast-app eller på phapsalon.dk-apsalonstemme. Og så vil jeg komme med en opfordring til dig, der sidder og lytter med. Hvis du sidder inde med en god idé eller et forslag til et emne, eller måske bliver inspireret ud fra det, vi har snakket i dag, til noget, du tænker, vi bør tage op her i podcasten, så er du velkommen til at skrive til os på kommunikationssnapblad.phd.k. Tilbage er der bare at sige tak, fordi du lyttede med på Apslunds stemme.